Nu forstår du pludselig hvorfor. Så var der fest, du ved, den 1. maj, eller sådan en socialdemokrat, eller hvad hedder sådan noget. Vi må have noget mere. Jeg var sådan en 1. maj-fest. Så stod danserne med deres bajer, og fred sammen, så drak de sådan en. Det er meget vigtigt. Hvad? Så de er nok ved at få lavet ja, septetank bare. Der er ikke klok heroppe. Der er ikke klok. Det kan også være noget, hvis det er, ikke? Fordi du har også, hvis du ikke... Så er det tusindstrøm. Ja, så er det start på en børnløbsbarn. Ja, det skulle jeg altså lige love for. Til det søde lille oldebarn Thomas på dåbsdagen. Hjerteligt tillykke. Også til Søren og Louise. Fra Ej, hvor flot. Og så er der en stor, fin tjek. En meget stor. Ja, må vi lave. Den får vi meget snart brug for der går altså ikke lang tid. Så ej, det kan være så kraftigt. Kun brug det engang. Bytte gerne. Det skal de bo i en til en lejlighed, der er færdig. Der skal de bo i et tæt over i Rosenborghaven derovre. Hvad er det, det er Kongens Have? Nej. Det troede jeg også. Nej. Nej. Ja, det er sådan en sengeret, og så er der sengeret. Ja, det er lidt for meget. Hørte I om hende til den danske mannequin, eller? Ja, der er blevet 13 millioner. Ja, jo, jo. Bare så snedigt. Nå, men de der... Ja, men jeg sagde bare, at jeg pænt sov mere på natten. Sådan er det, men så sov du mere. Det er det. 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 Det er det